Hvis jeg nu siger, at i den her bog, i tekst og i billedet, der er der ingenting, der er tilfældigt. Der er ikke noget, der er lige meget. Alting har en mening. Hvad siger I så, Emil? Moralen i historien kunne jo have været, at vi skal passe på vores jord. Fordi det gør vi jo egentlig ikke så meget, fordi der regnskov bliver fældet, og man bruger alt muligt spray, som der ødelægger ozonlaget. Ja. Så du mener, det er sådan lidt en løftet pegefinger? Ja. Måske for, ja. Hvorfor er mobiltelefonen så med på banen? Alle? Helle, er din kommentar til det? Ja, det er nærmest en slags assistent eller sådan en sendegruppe, du har rundt i lommen, og de fleste mennesker har en. Nu så jeg sådan noget i går med, at der var en dreng, han var sådan optaget af at besvare en sms, at han var blevet kørt over faktisk. Det så jeg også. Nej. Jo, han havde været så optaget, at der er mange mennesker, som snakker i telefonen, når de cykler, og det er faktisk forbudt, og sådan noget. Først når de kører. Og kører bil, ja. Og der er mange mennesker, der omkommer. Ja. Sådan en situation. Så mobilen har en væsentlig rolle også i vores. Asbjørn! Jeg synes meget af det med, at de siger, at jorden går under. Det kan man godt sammenligne lidt med den globale opvarmning. Sådan han siger, enten med at den bliver oversvømmet, eller fryst til is, eller blive brændt af, så synes jeg lidt, det med at blive oversvømmet, fordi at vandstanden den stiger jo via at polerne de smelter og alt muligt. Så på den måde, der kan man godt sige, at det bliver oversvømmet. Altså dengang mig og Tine, vi læste bogen, da vi først læste den, der var vi jo ved at flække krigen over alt det der sjove og sådan noget. Og vi så ikke rigtig sådan budskabet i noget som helst af det. Da vi så kom længere ind i bogen, og sådan, for eksempel det der med togstationen, og det der, da man sådan gennemgik og sådan noget, der begyndte det sådan at give mening, og man kunne sådan sammenligne det med en masse forskelligt fra den her verden og sådan noget. Jeg skriver næste kærlighed, og der var egentlig et ord som... Hvad siger du? Tim? Det var også det der med de der nyheder, altså i TV-avisen, der hører man også altid kun om det dårlige. Ja, det har vi faktisk snakket om før. Det er aldrig noget sådan, det er kun om katastrofe. Det er kun om katastrofe. De kan ikke, det er ikke særlig tit, de står, hvis der er nu et andet, eller siger, hvis der er et eller andet, der har, at der er sket et mirakel med et eller andet, der er blevet rask, eller noget med grønne. Altså, det er nærmest kun, når det sker, det er kun de dårlige, de siger. Jeg giver Asbjørn ret i, at det er sådan lidt underlig slutning med, at nu begynder Gud lige pludselig at snakke om lusehuller og alt muligt. Altså når man tænker på Gud, så tænker man sådan en from, en rigtig from en, som der aldrig bander, fordi det gør han jo heller ikke, fordi det er jo nærmest for at styrke hans modstander og fanden. Men også så synes jeg, det går igen på tegningerne, som om ham, der har tegnet og lavet bogen. Jeg ved ikke, om det passer, men nærmest ikke synes, at han, eller ikke sådan, har så meget respekt for ham. Han tegner ham nærmest som en eller anden tyk mand i sådan en morgenkåbe. Det minder lidt om Mohammed-krisen, at muslimer blev sure over, at vi tegnede sådan nogle tegninger. At vi gjorde grin med deres Gud. Og det synes jeg egentlig lidt, det måske kunne hænge lidt sammen. At vi har lavet nogle tegninger, som jeg ved ikke, man kan sige nedgør, altså gør lidt nar måske. Ja, af vores Gud. Ja, og at altså, nu, jeg synes, man kan føle sig lidt, hvordan muslimer, de måske har haft det, når de er så tro, som de er. De tror så meget på deres Gud, og går så meget op i det, så nu kan man lidt bedre forstå, hvorfor de var blevet så sure. Der var mange, der sagde, at det var da bare noget. Det er sådan lidt med slutningen. Ja, okay. Jeg synes, sådan slutter på en mærkelig måde, fordi jeg kunne godt have tænkt mig at få at vide, om udsøgte jorden der i historien, eller om han var værd, eller hvad der lige skete, sådan videre. Det kunne jeg godt tænke mig at få at vide. Er der nogen, der kan hjælpe Tine med et svar på det? Kan vi lige få et svar på Tines? Nick? Han giver jo op til sidst, altså. Han giver op? Han vil ikke ødelægge jorden ud. Nej. Nej, han ødelægger den ikke. Men hvorfor ikke? Fordi han var et eller andet bacon, og eller så er det alligevel en lokal jord. Hvordan slutter den reelt? Hvad ender det her med? Hvad er dommen fra Luca? At vi skal nok stadig passe på, fordi at han kan stadig gøre det, hvis det er, at vi går helt den anden vej og gør alt muligt dårligt, ikke passer på jorden. Det er jo ikke sådan, at han har stoppet med
Men det gør vi jo ikke, Raluca. Der er jo ikke nogen af de mennesker, som englen møder, som overhovedet gider høre på ham. Hvorfor går jorden så ikke under? Fordi der er jo stadig næste kærlighed også, fordi hende pigen, der hun kommer jo også og hjælper ham. Ja. Og der er jo flere, han har jo ikke set alle i hele verden, han var jo kun et sted. Men selvfølgelig er der jo også mange, der ikke lytter. Men et eller andet sted redder han jo jorden, fordi han redder den for første gang. For at redde, at den ikke går under den her gang. Men han må redde den jo heller ikke helt, fordi det kan jo gå under en anden gang, så på et eller andet sted redder han den, og på en måde gør han jo ikke. Vi skal have kærlighed for hinanden. Vi skal have kærlighed for hinanden. Og det var... Ja. Og det er jo så det, du siger, Nana, at han oplevede med Bessie. Hvordan oplevede han i starten Bessie? Hvordan oplevede Engelbert i starten Bessie? Hvad siger Helle? Han oplevede hende som lidt irriterende, Ja. faktisk, og han synes det var ret træls, at hun kom hen og spurgte ham om noget, så han sagde bare, at hun skulle lade ham være i fred. Ja. Så gik han. Så Okay, fandt ja. han så ud af sine, at han kunne bare godt lide hende. Jeg kunne faktisk godt lide hende. Kan I huske, at han fristede af hende? Han fristede. Og jeg synes, der var en anden ting, hvor han også sådan svarede på en træls måde. Hvad siger du? Han sagde, jeg har sådan en hund her, og godt den hedder det der Fifi, eller hvad den hedder. Ja. Så sagde han, ja, tillykke. Ja. Hvad kalder man det, når man svarer på den måde? Hvad siger du? Hvad rager det mig? Eller? Ja, det er præcis det, han mener, men når man siger det modsatte af, hvad man... Jeg leder lige i øjeblikket efter et helt bestemt ord, som man ja, ironisk, ja. Det kan være, at Engelbert H. han har set TV-avisen og set alle de negative ting om personer og sådan noget. Og så tror han sikkert, at hun også er sådan en person, som bare vil favorere jorden og alt muligt, ikke? Efter at jorden egentlig går under. Men så senere hen finder han egentlig ud af, at hun er hjælpsom og næstekærlighed og alt muligt til de godt kan lide hende og sådan noget. Og det bliver hans redning. Så det du siger, Asbjørn, det er, at der sker en udvikling. Fordi noget af det, som jeg tænkte på, da jeg læste historien, lytter I alle sammen? Mm. Det var, at det blev kaldt en roman. Og for mig der er en roman altså noget, der er lidt tykkere. Ikke? Og tænkte, at det er godt nok, er det ikke bare en novelle? Men det, som jeg tænkte på, som for mig, som jeg har fået at vide, og som jeg vil gerne have, I lytter til nu, det er, at en roman har nogle hovedpersoner, som vi siger er runde. Og det øjeblik, man har en rund sammen med en flad hovedperson, det er, at der sker en udvikling. Og mens man kan sige, måske i en novelle, der møder vi bare personen, hvordan personen er nu. Men i romanen, der er der en udvikling. Og der sad jeg virkelig lang tid og ledte efter, er der en udvikling? Er der en udvikling i Engelbert H.? Bliver han klogere? Sker der noget omkring ham, som flytter noget i den der roman? Og der synes jeg, at Nana er inde på det der med, at han møder Bessie. Men der kommer det jo sådan ligesom udefra. Sker der noget inde i ham selv? Ja, det synes jeg, der gør, fordi at han bliver også klogere på, at det er jo ikke bare alle folk, der er irriterende og dumme. Og sådan. Der findes også nogen, der er bedre. Det samme med Gud, han finder jo også ud af, at der er næste kærlighed på jorden. Og han synes også, at det er lykkeligt bedre. Sådan, altså.